tryk. Prøv igen. Kom nu. Jeg ved ikke, at den skal sige 10 inden, ikke? Stakkels forum. Jeg får ikke noget. Jeg tænker ikke på, men jeg kan gå ned i. Skal jeg komme? Kom nu videre, mand. Nogle trommerykninger under 2. verdenskrig. Den har ikke sagt 10 nu. Ja, fordi jeg selv godt se. Jeg kan sige, Supers første hviderussiske armé